Hos Designmodul er vi specialister i indretning af kontinuer lige efter dine behov i alle størrelser. Lige fra lærer, værksted til møde. Vi tilbyder vores kunder en række løsninger på indretning af døre, vinduer, VVS og installationer og isolering. Med vores fleksible produktion kan vi producere hele året under sikre omgivelser i vores produktionscenter. Vi er ikke begrænset af vind og vand. Således vi sørger for transport og planlægning af jeres projekter. Samt vi sørger for grænlift og montering fra installationer til forberedelse af fundamentet. Hos Designmodul er vi stolte af vores aftalte leveringstid. Vi producerer altid god kvalitet og kreativ design for jer. Kontakt os og hør noget om, hvad vi kan gøre for jer på 75 55 55 12.